jeg nævne det sted, hvor jeg helst drages hen. Kald det døde og trist, kald det fattig og andet. Af det frodige var jeg kun få timers ven. Gik et døgn, var jeg lige at ligge på landet. Efter Skagen jeg længtes en vinterdag lang. Når jeg er her i høststormen midsommersang. Og her fattigt på træ, her magert på kål. Vil du brødføde dig, må du sydpå i landet. Men når stormkæmpen sætter på munden citron, vil han stable dig helte som sand op af sandet. Om en skovbro knopbjerger det daglige brød, vil han bjerge dit liv, hvis du stedes i nød. Det er godt som en tilflugt fra brøv og fra væg. Det er herligt at ligge og drømme og dase. Det er hvile fra striden i slægtlivets stræb. Det er arbejdshumør i den golde oase. Det er glemselens trøst for hver kummer og vi. Det er havet så langt som dit øje kan se. Dette hav, det er Skagen i stille og i storm. Det er det, som gav stedet sit prik over iget. Det gav stranden med grenen sin norm og sin form. Det er drømmens magi, ensomhedstryleriet, majestætisk når stormen i klikken slår blod. Majestætisk i stilhedens storslagne ro. Som jeg elsker det hav, som jeg elsker den strand. Kald den øde og trist, kald den fattig og and. Er hver plet i mit frodigt velsignede land. Går der ry, men jeg bier blot om ørkenet og sandet. Er derfor kan vi tage en med, lille ven, når vi mødes i Skagen. Vel mødt da igen.